I oktober 1943 besluttede vi i organisationen, at vi ville gøre et arbejde for at hjælpe jøderne til Sverige. Vi startede op, vi fik jo kontakt til alle mulige sider og fik navne og adresser på jøder, som sad bange og urolige rundt omkring. Nogle boede der, endnu på deres egen bopæl, andre boede rundt omkring hos venner og familie. Jeg fik en adresse stukket ud til Korsgade ude på Nørrebro, hvor jeg skulle hente en familie med far og mor og to børn. De var jo børnene 7 og 9 år. Jeg kom derud, og jeg bankede på døren, og der blev omsider lukket op, og faren kom ud meget nervøs og urolig. Og jeg spurgte ham, om jeg måtte komme indenfor, så vi kunne snakke sammen. Og det lykkedes omsider. Han var klar over, at der jo ville komme ind på et tidspunkt, men jeg vidste jo aldrig, hvad der kunne ske. Vi kom så ind i lejligheden, og jeg fortalte, at jeg kom for at hente dem, og vi skulle helst afsted meget hurtigt. Vi skulle nå et bestemt tog fra hovedbanegården. Da vi så var klar i løbet af et par minutter, spurgte jeg, om de ingen bagage skulle have med. Og der fortalte de mig, at de var fattige, så de ejede ingenting. Han var arbejdsmand i København og havde ikke arbejdet den sidste uge og havde derfor ingen penge. Han kunne heller ikke betale transport eller noget som helst. Men det betalte organisationen for dem. Jeg tog med dem ind til hovedbanegården, og derfra tog vi toget ned til Rødvig. Da vi kom derned, blev vi mødt af tidligere journalist Hans Forsmark. Han tog imod os og førte os ned mod fiskerihavnen, et sted, hvor der var mange træer. Jeg kan ikke nærmere lokalisere stedet. Og der fik vi besked på at vente til, der blev givet signal, at vi skulle gå ned i fiskerihavnen. Vi stod der i cirka 3 timer, og familien blev mere og mere nervøs. De var jo bange for, at der var noget galt. Men da vi endelig fik signalet, så spacerede vi direkte ned i fiskerihavnen, og der kom de lige ombord i fiskebåden. Og der kom fra 2 andre sider også familie. Alt sammen skete inden for cirka 1 minut. Og så de var nok omkring en 11-12 mennesker ombord. Og med det samme startede fiskebåden afsted, og vi andre forsvandt skyndsomt.